Forestille mig, at vi skulle gøre det her, men nu havde de den hobby der, så synes jeg, det var nærliggende at eskalere det lidt. Så det bliver spændende. En ny kapitel. Minkfarmer og de mennesker, der har ejet minkfarmene, og det er en meget entreprenøriel gruppe, som absolut ønsker at starte nyt. Altså, hvis ikke vi skal have minkfarm, så skal vi lave noget andet. Så i dag, der er der stort set ingen af dem, der har været minkavler, der ikke har et eller andet job og har etableret en anden virksomhed. Og så er der selvfølgelig en stor gruppe minkavlere, som har gået på pension. In the spring we will start up the brewery, and the plan is Martin and me will make the brew, and after that Poul Erik will put the beers in bottles and put labels around the bottles. So we are all working here. And then Poul Erik will also have something to do after the mink farm is closed.